Smilla. Dogne. I skal da ikke stå og hænge oven i mig. Smil og bjerg og lukke. Og fune. Søge. Jeg ved godt, du er så uetisk. Ja, ja. Og uæstetisk. I særdeleshed, som nogen kan være. Ja. Han og Marianne, de var på vej ud til en rigtig kaffe. Vi skulle på svampeindsamling i dag. Mm. Bare ikke så meget. Han havde en rigtig pæn jakke. Så vi også til dig. La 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 la. Ved du hvad? Dem der, der er vant til at bruge sådan en kamera, ikke? Mm. I siger altså, at man får mere ud af at bruge stativ hos dem, ikke også? Men de sagde, at de brugte faktisk aldrig stativ. Med min Funa. Funa Frøns og Luske Buske. Du er da ikke færdig. Nej. John. Det er du da heller ikke. Jeg tager mig til dig. Prøv lige at se den bunke der. Ja, den har jeg lavet, før du den kom. Den har jeg. Emil, gider du stoppe mit kamera, eller jeg smadrer? Nej! Prøv at se, nu har jeg gået ud hele dagen. Luca, stop det. Det var godt. Det er og jeg har ikke hostet. Har du lagt mærke til det, John? Ja. Ved du hvad, jeg skal bare have en tippi ude i haven og bare der. Nu kan jeg! Hej, hvor er det for Bambi? Ja, der. Du skal holde din mund derude.
Hej, Bjarke. Bjarke, hvor går du hen? Nu begynder jeg. Det er bare, jeg tænker på. John, gider du så stoppe det der? Det er mig, der skal filme. Det er mig, der skal lære. Nej, sagde jeg. Jeg har snart røbet pelsen af hendes hals. Kan jeg have fat i dig? Fugle, hun sidder diskret og æder af min banan, når hun kom til hit. Det kom man bare ikke, Fugle. Deres lille møgbeskidte bo her. Det er en godt idé. Jeg ved godt, hvad jeg gør herinde. Flytter. Hopper jeg lærer det lige. Og se det der. Ja. God idé. Ja, nemlig. Nej, så kommer han til at ligge krumt der. Ej, lille ålder nemlig lige fast her. Det er jo brændebål. Er det ikke smukt? Er du også glad for det? Er du glad for det? Er det godt? Godt til sig. Nej, hun skal bruge ørerne igen.